jeg har præsteret at spise for 500 kroner kinderæg, for at komme til at få lige præcis den figur, jeg manglede. Jeg har alt, hvad der er udgivet med Anders And, bortset fra et blad. Jeg hedder Leila Jerming Graf. Jeg er 35 år. Jeg samler på Anders And, og det gør jeg her i Salg i Østjylland. Jeg tror, jeg har for omkring 600-700.000 kroner stående. Den dyreste effekt i min samling, det er uden sammenligning mit maleri her. Det er lavet specielt til mig af Patrick Block, en amerikansk tegneseriekunstner. Det her maleri det er lavet til mig med mine bøger i bogreolen og mine anvisninger til, hvordan det skal se ud. Jeg har givet omkring 25-30.000 kroner for det, og i dag er det nok 200-300.000 kroner værd i stedet for. Jeg startede jo, da jeg var de der 15-16 år, så det er jo godt 20 år siden. Men jeg stødte på en historie af Dan Rosa, som handlede om Joachim von Ands liv, og det triggede en eller anden nysgerrighed i mig. Og da jeg så fik fulgt op på det, så fandt jeg ud af, at ham her, skaberen Dan Rosa, han havde lavet andre tegneserier. Så skulle jeg overfinde dem, og så har det sådan set bare taget overhånd siden. Det her, det er mit Dan Rosa hjørne, så der har jeg Dan Rosa på dansk, amerikansk, finsk, fransk, hollandsk, belgisk, tysk, norsk og lidt italiensk, indonesisk og polsk. Det her det er mit eksemplar af det allerførste Anders And-blad i Danmark. I den her stand her står den til 500.000 kroner. Havde den været fuldstændig perfekt, så snakker vi 100.000. Det her er reklamer, som har hængt i kioskerne, når man skulle reklamere for Anders And. De er fra 50'erne og 60'erne. Jeg har exceptionelt mange ting. Alt, hvad der er udgivet med Anders And som tegneserie i Danmark, bortset fra et blad. Så hvis nogen derude har et Anders And Junior nummer 1 fra 2015, jeg mangler det. Hele overgangen med Anders And samlet i kasser. Anders And Extra, guldbøger nede for noget. En samling af stålanden. Så har jeg en stor samling af de store hvide, hvoraf at den her er den sjældneste og den sværeste at finde. Jeg har næsten lige tilføjet den til min samling for... Var det 2600 jeg gav for den? Jumbo-bøgerne. Ikke bare har jeg alle Jumbo-bøgerne i første oplag, jeg har dem også i anden, tredje, fjerde, femte og sjette oplag. Fordi der er forskel på forsiderne, eller på ryggen. Små figurer fra marmelade eller kiksækser. Så kan man jo samle på alle mulige mærkelige ting, f.eks. tandbørster. Her har vi en samling af spooky hånddukker. Det her det er min samling af pins, og der er blandt den lille Anders And, der ligger dernede foran. Det er en blyantspidser, hvor man stopper blyanten op i røven på Anders And. Det her det er yndlingstingen i samlingen. Det er den historie, der fik det hele i gang for mig. Det er Dan Rosa, der har lavet den, og det er den første bogudgivelse, som sådan jeg købte. Det er jo nok 15 år siden, hvis ikke mere. Og senere hen, så har jeg jo mødt skaberen Dan Rosa, og han har simpelthen signeret den til mig. Og det betyder enormt meget for mig. Jeg har en god mand, som er bestemt nørdet i sig selv, men han ikke samler. Og det her, det forstår han ikke. Han var så fornuftig og synes, at det var en god idé, at jeg fik et rum bare til min hobby. Så slipper han for at se på det i resten af huset. De fleste af de her, de er sådan rimelig jævne i prisen, omkring 100-200 kroner stykket. Det der er den særlige, det er den der. Den fandt jeg på DBA, og jeg gav 300 kroner for den. Og det er et kanonkøb, fordi det er den eneste kendte version af den her sparebøsse, som findes. Mit bedste fund, det er det her blad af Din Biting. Jo, det er pænt og nydeligt, men det er ikke perfekt. Men den her ting her, det er det, der gør det sjovt. Et løst indlæg, en ønskeseddel, de er simpelthen ikke til at finde normalt, så de koster mange tusind kroner. Altså, jeg købte det jo så nok for cirka 5 kroner, og min vurdering er, at det er 1.000 til 2.000 kroner værd. En ægte samler af Anders And-bladet har selvfølgelig et større lager af syrefri plastiklommer, syrefri backingboard, som man sætter bag ved bladet, tape, der giver slip igen, og så får man simpelthen en indpakning, som er et godt blad værdigt. Der er ikke nogen, der må læse mine Anders And-blad. Hvad snakker du om? Det er samlereksemplar.